Årets korte tv-serie er Ditte og Louise. Det er skært ud. Pick up. Er I færdige, Pia? Ja, fordi så kan jeg tage jeres pigtallerken. Jeg må ikke blive for begejstret, for jeg kan ikke se mine underbukser. Nå, vi må godt komme. Vi må godt se, hvad Louise kan. Okay. Så er niveauet lagt. Ja. Tak til Akademiet. Tak til alle jer, der har stemt på os. Tusind tak. Af hjertet tak til alle, der på nogen måde har været med til at lave Ditte og Louise. Og altså alle vores bitches, det er så vores bitches. Tak til vores hold, vores fantastiske cast og vores gæstestjerner, som alle har været med til at løfte den her serie og give den luft under vingerne. Ja. Danmarks Radio, tak. Tak til alle, der har haft en finger med i spillet. Tak. Ja. Der behøver slet ikke at have været indføring. Nej, en finger er fint. Finger er faktisk bedst. Tænk lige over den, synes jeg. Vi skal huske at takke Piv Bernt, som i sin tid, og det er ikke nogen hemmelighed, bestilte os til at være hendes private politiske projekt. Så det var bare rød front. Tjekker ligger. Ej, spøj til side. Tak, Piv, for støtten og troen på os gennem tykt og tyndt, og især tak, fordi du troede på os tilbage i 2012, hvor vi løg og sagde, at vi kunne skrive en tv-serie. Tak til Niklas Bendiksen, vores instruktør. Tusind tak, skat, for dine store ambitioner og dine brede skuldre. Tak. We love you. Ja. Og vi skal sige undskyld til hende. Vi skal sige undskyld til vores mødre og Sørine Godtfredsen. Vi ved godt, det har været ubehageligt at se på indimellem. Så kan vi sige, vi kunne godt sige tak til tidsånden, eller tiden, kan man sige tak til en tid. You go, girl. Gerne sige tak til tiden. Tak til tiden. Hvor i det at se to midaldrende kvinder tale sammen i bedste sendetid, bliver anset for at være modigt og forfriskende. Hvor heldig kan man være?